Så jeg vil lige vise, hvordan vi kan designe en lighter til for eksempel en mur eller en maskine som adgangsvej. Så det første, vi skal finde ud af, det er højden på, hvor høj lighteren her den skal være. Som, nu er den bare sat til 2,5 meter, men den kan vi for eksempel sætte op til 8,5 meter, hvis der er brug for en lighter, der er så lang. Så kan vi justere, hvor det er, at rygbøjlen den skal starte henne. Som udgangspunkt starter den 2340 mm, men vi kan også for eksempel sætte den til 2.900 mm fra jorden her. Så er der nogle forskellige muligheder i forhold til de vægbeslag, vi bruger. Som standard så bruger vi altid nogle 200 mm faste vægbeslag. Men for eksempel hvis, lad os sige, at væggen den er lidt ujævn, eller at der måske er et lille udhæng, eller nogle, ja, der kan være mange forskellige ting, som gør, at man må se, for eksempel vil have nogle nogle justerbare vægtbeslag, så for eksempel de her, de kan justeres fra 189 til 253 mm, og vi har også nogle andre, der for eksempel kan justeres fra 200 til 270 mm, så for eksempel nogle gange, hvis der er et udhæng heroppe, så kan man justere vægtbeslagene. Nu justerer jeg bare tilbage til de faste 200 mm. Og så kan vi justere, for eksempel hvis du har en lighter, der er over 10 meter, så vil der nok skulle laves en hvad kan man kalde det, en omstigningsplatform, et switch på platformen, som vi for eksempel kan indsætte her ved 5 meter. Og så bliver lighteren splittet i to, så man har en mellemplatform, man ligesom kravler op på hernede, og så kravler man op, og så kravler man til siden, og så kravler man op. Så er der for eksempel, hvis man nu har en, hvis man nu ser den her fra siden af, fra den anden side af, sådan der. Så nogle gange så har man en, hvis man nu forestiller sig, der er en mur med en murkrone på. Og den her murkrone, den er måske, lad os sige, den er 400 mm lang, og den er 600 mm høj. Jamen så kommer vi til at have sådan en kant her, hvor vi skal have en platform, der går henover, og så ned på den anden side, hvor der så er en tilsvarende stige ned på den anden side. Så nu kan brugeren altså gå op her, og så gå hen over platformen og ned på den anden side. Ellers så er det bare en, hvad kan man kalde det, et udgangstrin, der lige sidder her, her i toppen for at dække af. Så hvis vi går videre, så kan man tilføje nogle forskellige måder at forhindre adgang på. Den vi normalt laver, det er en dør, vi sætter på, så man kan låse af. Hvis for eksempel lighteren, den skal bruges som en nødlighter. Skal vi se her, hvis vi går tilbage og justerer højden til 15 meter. Og så sætter vi den her, fjerner den her omstigningsplatform. Så kunne vi indsætte en nødlighter, eller en nødstige. Og så forsvinder bunden af stigen, og så er der den her nødlighter i stedet for. Og den fungerer, eller nødstige i stedet for. Den fungerer så ved, at man går ned ad, at man kun går ned ad stigen. Og så i det her, der er trin, man aktiverer, så falder det sidste stigen ned og ud. Men det forhindrer så adgang i, at man kan ikke bruge den her som adgangsvej. Nu justerer jeg lige stigen tilbage her, så den er lidt nemmere at se. Det er en, lad os sige, en 6 meter lighter. Så kan vi, skal vi se her, hvis vi går tilbage helt til slut. Og nu indsætter jeg bare en dør. Hvis for eksempel lighteren den skal bruges til en maskine heroppe, eller et platform, så skal der også være en dør her, en selvlukkende dør på. Og hvis vi gerne vil for eksempel aflaste lighteren, så den ikke kun hænger i væggen, så kan vi indsætte nogle fodplader, så nu er den altså sat fast nede i jorden. Hver 6. meter, så foreskriver arbejdstilsynet, der skal være en hvileplatform. Så den er lige præcis 6 meter, så kan vi indsætte en hvileplatform, som nu her, så brugeren kan hvile på vejen op eller på vej ned. Og så kan vi for eksempel også, når lighteren den bliver over 3,5 meter, så skal der være et 2 meter indstigningsgelænder, som vi så kan tilføje her. Så er der 2 meter indstigningsgelænder. Det var sådan set det.